Wollten hier, Bione Sisto. Sisto. Og det er Farmer! Ja! Bione Sisto! Vi sidder i kanonvinkel her! Det er fra Kabar og Sisto i boksen. Sisto sparker! Og den her fejl fra Gomez straffes ubehørligt til mål. Isaksen drejer med til højre. Isaksen god stikning til Bione Sisto. Bione Sisto! 2-0! Super kontra på FC Midtjylland. Og lige præcis super kontra. Løs bold Sisto. Løft ud mod Chilufya. Chilufya sparker. Hvis der skulle være noget i vejen. Kommer den i morgen, ikke? Godt lavet her, Jonas Sisto, nogen Søk Bergmann. Midtjylland op på femtepladsen. Jonas Sisto, mistænkt offside, streger med hælen. At tage en bak med, så kunne den lægges hele vejen over til en offensiv bak. Der har han en god fod der, Jonas Sisto, et godt overblik også. Her kommer Sisto. Der er power på, og der er en udfordring igen af Delax, som på ny skal hive en stor. De chip bolde, de har godt nok været gode. De vandrer. De svæver. Ja, men det er vigtigt, at han får hovedet på Giflings. Sisto går alt for let forbi Giflings. Sisto ind til Anders Dreyer. Bistrup. Stort set fremragende med alle sammen. Og det er mærkeligt, de slipper ham. Det er en, der starter ind på det svenske landshold. Drejer går væk. Sisto sparker. Den der, den er fint knappet. Men de slapper skrækken, ikke? Det er godt lavet. Det er Bione Sisto. Og det er en, vil han gerne ind og afslutte fra. Det er en udfordrer direkte der, Bione Sisto, det glemmer han, han kan afslutte, det kan han. Han mangler lige skarphed, men